København. Børn i hovedstadsområdet kan i løbet af denne uge få masser af oplevelser i naturen med deres skoler og deres institutioner. Det sker, når der bliver sat fokus på Naturens Dag på søndag. Omkring 100.000 børn er med ved arrangementet. Børnene får blandt andet mulighed for at finde mad i naturen og tilberede maden over bål. Formålet med Naturens Dag er at få gjort børnene interesseret i friluftsliv. Det er Danmarks Naturfredningsforening og Friluftsrådet, som står bag arrangementet. Her på Amager er det Præstevængets fritidshjem, som er rykket ud i naturen. Det er dejligt solskin, og så kan vi plukke nogle mad. Der er også nogle frugt, så vi er ude at se på, kan spise.